Hej, velkommen til Davis BP. I dag skal vi lave, hvad hedder det? Chili chans. Chili chans. Ja. Det er de her lækre nogen, som vi alle kender som chili. Så har vi, og så har vi, Kakao hedder altså den hedder fucking kakao. kakao. Ja, der står fucking kakao. Kakao. Nå, så har vi kakao og lidt mælk. Sikkerheds skyld. Så vi vil spise den her. Så challenge går ud på, ham der spiser flest chilier, det er så ham der vinder. Og så har Og så vi Ham slik der vinder, for sikkerheds skyld. han får mest slik. Nej, det gør jeg fandme ikke. Jeg skal fandme også have noget. Jamen. Skal jeg bare gå i gang? Så Nej, okay, vent. ham der spiser flest chilier. Jeg tager fucking den mindste. Jeg har den her. Jeg har den her. Den er smuk. Det er ikke engang væsko. Skal vi bytte? Nej. Er du klar? Okay. Er I klar? 3, 2, 1. Smager det godt? Hvad nu? Fucking tødt. Hvad laver du? Smager rigtig godt. En. 2. Ja, du kun til sidst, Nå, 2. prøv. Gå på flere. Prøv. Kom. 3. Hvad er det, altså? Det brænder. Jeg er så fedt, den er så fedt. Han så mælk. Det var så vand. Chili challenge. Det går ondt. Okay, må vi gerne... Ja. Ja, det smager rigtig godt. Det er ikke stærkt, det er pørfrugt. Fuck, jeg bliver helt rød. Stærke noget ikke med. Stærkt, så. Ups.